Godmorgen til dit lille torsdags tarotbudskab. Lad os se, hvad dagen den bringer i dag. Jeg skal lige selvfølgelig sige til dig, at det er Gildet tarotkortene, som også giver budskabet til i dag. Og det du får verden. Verden handler om færdiggørelse, om afslutning. Så det, du har brugt din tid på, og som du nu har afsluttet, det skal du huske, at det er en kæmpe succes for dig selv. For du har gjort et fantastisk stykke arbejde, et grundigt stykke arbejde. Så nyd det. Lad det bringe både den der nydelse og den der væren ind i dit indre. Når man får verden, så handler det jo så også om, at når du nu har afsluttet noget, så er der jo også en ny begyndelse på vej. Så det du skal, det er, at du skal kigge ind i de aspekter i dit liv, som du har lige nu. Og så skal du faktisk gøre dig klar til en ny begyndelse. Så dagens budskab i dag, det er faktisk at kigge indad. Finde ud af, hvad det er for nogle aspekter i dit liv, som du kan tage fat på, og hvor du bliver klar til ligesom at skabe en ny rejse, en ny begyndelse for dig selv. Rigtig god dag.